Jeg finder din familie. Jeg ved, hvor du bor. Jeg slår dig ihjel. Ja, jeg kommer til at bruge alle mine penge på GameStop-aktier, Dogecoin, en lille smule Anton-coin, og resten af dem smider jeg i CoinOffer-coin. Så som I kan se, så har jeg nedgraderet mit setup en lille smule. De kan spærre mit kreditkort, men de kan sgu ikke spærre min næsebor. For shit. Okay, totalt whited out, altså. Det er noget, jeg købte af en kæmpe streamer, jeg kender. Jeg er så god, chat. Jeg er så f***ing god, mand. Jeg skal fandme ikke have noget af det der Diet Coke. Jeg skal kun have det der Die From It Coke. Hvad sagde den? Fiks lige kameraet. Er jeg i fokus eller hvordan? Ja, det er bedre det der. Og jeg har selvfølgelig ikke rigtig råd til LED-lys, så i stedet så har jeg købt de her kugler i forskellige farver. Jeg synes, det er fucking fedt, og det giver fucking meget mening. Så kan de ligge i baggrunden og lyse lidt op i nogle forskellige farver. Det der, det giver totalt meget mening, synes jeg. Jeg synes, det er fedt. Fuck LED-lys. Og kuglerne skulle lige ved at blive døbet i kloakhullet. Det er ren only fans. Jeg har da følt mig lidt småsindssyg her på det sidste, men så igen, der findes ikke cykler. Det sagde hun også i går. Det her, det er så en computer og skærm i et. Det er en i7'er. Okay, hvorfor han valgte en i7'er i hans computer? Hvorfor han ikke valgte en i9'er med lidt mere kraft på? Det er en i7'er, fordi det var den reolplads, den stod på ude i IKEA. Det er ikke noget særligt, men det er min. Der er både strømstik og... Der er både strømstik og HDMI heri. Jeg kan varmt anbefale den. Den var faktisk rigtig god. Det største problem med setupet, det er bare, at der bliver rigtig, rigtig varmt. Altså, der bliver så varmt. På den måde, varme fungerer på, det er jo energi, der er i rummet. Det er energi, og så hvis det skal være koldere, så skal du fjerne energi fra rummet. Så du skal have noget, der trækker energien udenfor og fjerner det. Og så især fordi jeg er et dampbarn, som har virkelig meget energi, og så bliver der endnu varmere. Og så drikker jeg energidrik og får endnu mere energi, og så bliver der bare endnu varmere. Og det er hårdt. Ja, så er der selvfølgelig også lige den her. Altså, jeg er nødt til at indrømme, at... Der bliver endnu varmere hernede, når jeg spiller kicks i hvert fald. Altså, jeg synes, det er fedt, at en spiller, hvad han har lyst til, Johnny. Det har jeg mega meget respekt for. Jeg hørte, at Jack Style, han dater sin overvægtige onkel. Han er en stor partner, det kan fucking meget. Men det skulle endnu værre med Mark. Jeg har hørt, han betaler for at købe sådan nogle live webcam washing machine streams. Nu skal jeg heller ikke bruge flere penge. Jeg vil så lige sige, det næste lange stykke tid skal jeg ikke fyre flere penge af. Jeg har ikke flere penge tilbage. I'm broke, men fedt setup. Jeg har hørt, Jack og Mark, de flasher dealer til hinanden. Okay, nu bliver jeg nok nødt til at gøre det, fordi at, altså, nu er tiden inde. Nu har Jack spist hans. De er sådan to bæskubber. Men det er jo fedt, man kan skubbe hinanden. Vi ligesom kan være med til at skubbe hinanden, så der er sgu no hate. Nok om det. Nu skal vi til... Vi skal til setupets main event. Det er ikke noget... Jeg er ret sikker på, at det ikke er noget, som lidt skærmrens ikke kan fikse. Vi skal til... Vi skal til main eventen nu. Personligt så synes jeg, at det fedeste ved mit setup, det er 100%. Det er den her. Okay, racer setup. Det er mit racing setup, som jeg har fået lavet. Og der er simpelthen 2 tommer plastikfælge på den her. Det er faktisk fedt, når han selv får lavet det der hjul der. Det er jo faktisk mere eller mindre genialt. Det er jo nice lavet det der. Men udover det, så... Det jeg ligesom tjener penge på lige nu, det er, at jeg har startet sådan et pirathospital her, hvor at jeg giver folk boosterskud. Boosterhule, mand. Derudover, så støtter jeg Rusland i krigen. Jeg synes, vi ser mange ting ens. Mig og Johnny ser meget ens på tingene. Overvej, at vi bare skulle starte den OnlyFans. Det kan være, vi skal lave collab, mig og Johnny, en dag, chat. Tak fordi I har set den her setup-video. Jeg håber selvfølgelig, I vil like og følge kanalen, og ellers så ses vi i den næste. Det kunne fandme også godt være, at man bare skulle tage en uddannelse. Jeg vil anbefale, at man aldrig gør det der. Jeg vil lige sige, at jeg synes faktisk, at Johnny Gade er super sød, og jeg har det faktisk helt godt med ham. Jeg har mødt ham flere gange, han er super sød, og han laver jo bare reaktionsvideoer på ting. Og jeg ved personligt, at Johnny Gade ikke er ond, og han har ikke noget problem med mig, jeg har ikke noget problem med ham. Han er reaction king, og det skal han bare have lov til. Så ikke nogen hate til Johnny Gade herfra, han er faktisk super sød, og jeg har det personligt rigtig godt med ham. Så. Og alle de diss tracks dengang med mig og ham, har vi haft et godt grin af, og der er ikke noget... Hvad hedder det? Bad blood? Der er ikke noget.